Godmorgen, kollegaer. Jeg har i dag fornøjelsen at byde velkommen til det skønne Vesterbro, hvor jeg er bosiddende på nuværende tidspunkt. Og det er herfra, at dagens digitale dilemma kommer. Gårdsdagens dilemma viste sig at være en anelse for nemt, i det vi havde 3 besvarelser allerede inden for 20 minutter. Så i dag har Mikkel Andersen og jeg besluttet os for at lave et dilemma, der er en anelse sværere. Dilemmaet går i al sin enkelhed ud på, at I skal uploade denne film, som I ser på nuværende tidspunkt, til youtube.com, hvorefter Mikkel Andersen og jeg skal kunne være i stand til at finde jeres film på internettet helt uden at modtage nogen former for informationer fra jeres side. I arbejder i teams, hvilket vil sige, at kontorerne arbejder enkeltvis, også enkeltmandskontorerne, og at torvet naturligvis fungerer som et samlet kontor. Deadline er kl. 16, og vi glæder os meget til at se, hvad I får ud af dilemmaet. Rigtig god fornøjelse.